Hej, mit navn er Berit, og jeg er grundlægger af Nuet Danmark. Jeg har altid døjet meget med allergi og eksem, og har i perioder været meget plaget af det. Jeg har prøvet mange forskellige hudplejeprodukter og andre gode råd. Særligt brugen af hormoncremer har betydet, at min hud er blevet skadet. Den er blevet tynd og mere sårbar. I min søgen efter hudplejeprodukter, som jeg kunne tåle og bruge, uden tilsætningsstoffer og kemi, opstod ideen til at skabe min egen hudplejeserie. Min rejse startede for mange år siden. Jeg ville have en hudplejeserie, der var enkel, effektiv og nem at bruge, og samtidig vide, hvad den indeholdt. Pure Impact hudplejeserien er økologisk og vegansk og baseret på naturlige ingredienser med udspring i den danske natur. Hudplejeserien er skabt med udgangspunkt i mit eget behov. Jeg fandt ud af i processen, at der er mange ligesom mig, der har en hud, der trænger til særlig omsorg og pleje, eller ønsker en hudplejeserie af høj kvalitet med naturlige ingredienser. Produkterne er milde, nærende og drøje i brug. Ring, hvis du vil have en snak om hudpleje.